Rasmus. Mm. Ja. Du har chokolade i hele kæften. Har vi rodet det nu på Lasses værelse? Nej, på ingen måde. Er det Lasses værelse, det her? Vi har være nærmest glemt at rode i dag. Så kan man så Prøv sige... at, der er nogen, der har glemt en avis herinde. Lasse. Der er nogen, der har glemt en avis herinde. Never leave your room. Never leave it alone. Hvis du ikke ved, hvem det er, der har bustet dit skab op i Body Gym, så ved du godt, det er Bodypumper Hans Jensen og Bodypumper Rasmus Madsen. Pump it up, Lasse. Pump your body. Som der bodypumper det hele. Og vi har også bodypumpet alle dine aviser. Nej. Der var rodet med. Nu skal vi... Prøv at kigge her. Nej, hvad har vi her? Hvad er det for noget? Hvad? Der har vi en. Så sandelig. La. Side 9.